Stiges beliggenhed ud til fjorden har betydet, at man altid har fisket her. Det har primært været til eget behov, da det var begrænset, hvor længe man kunne holde fiskene friske. Midt i 1800-tallet var der ikke registreret nogen erhvervsfiskere i Stige, men hen imod slutningen af århundredet steg antallet af fiskere i Stige og i resten af fjorden. Det skyldes, at fiskernes vilkår blev væsentligt forbedret med motor i bådene, bedre redskaber, lastbiler til transport med mere. Billedet viser en mindre flåde af fiskefartøjer i kanalen ud for Stige omkring århundredeskiftet. Bådene blev roet eller sejlet med sejl. Billedet her er taget omkring 1912 og er et af de første farvefotos fra Odense. Fiskeren er ved at kvejle torv. Motivet kunne næsten være taget i dag, da det er begrænset, hvor meget der er forandret siden dengang. Stige bådehavn set fra syd. I venstre side ses de 2 barkgryder, som man anvendte til at imponere garnene. Først brugte man bark af egetræer, som man kogte. I 1920'erne gik man over til at tjære garnene. Det var et hårdt og beskidt arbejde, og som alternativ kunne man bruge Cartego, som er et udtræk af akacietræet. Sidst i 1950'erne kom nylongarnene frem, hvilken gjorde det meget lettere. I baggrunden ses en pyramide af pæle til bundgarn. Til højre stiger åleeksport. Ålen har altid været den vigtigste fisk for fiskerne i Stige. Man kan fange ål på utallige måder. Stange dem, glippe dem, tatte dem, fange dem med drivvåd eller med bundgarn. Det mest almindelige i Stige har været at fange ål i mindre ruser. Om vinteren gik man ud på isen, huggede hul i den og stangede ålene. Stangen på ålejernet var forlænget med en bambusstang og kunne være op til 6 meter. Her hænger åleruser på stejlepladsen ud mod kanalen. Her er vi i 1913. Året før var Stige Fiskeriforening blevet stiftet og havde fra start 21 medlemmer, som både kunne være fuldtidsfiskere eller have fiskeri som bierhverv. Bemærk de små spidsskattede pramme, som stort set er ens, og alle bærer kendenummeret O for Odense, men også et skilt med påskriften af Stige i agterstavnen. Efterhånden kom der så mange fiskere, at man i 1890 blev nødt til at indføre flere restriktioner for, hvor og hvordan man måtte fiske. Der blev blandt andet indført mindstemål på ålene, og for at føre tilsyn med, at reglerne blev overholdt, blev der ansat 2 fiskerifoder. Den ene af de 2 var J.M. Hansen, som boede i Stige, og som blev efterfulgt af Jens Jensen, som ses på billedet her som ældre. Stige Åleeksport blev i 1926 dannet på initiativ af fiskerifoged J.M. Hansen og havde 104 medlemmer. Foreningen havde pakhuse, som endnu kan ses på havnen, og et vandbassin på 1500 kilo ål. I havnen var der hyttefade, der kunne rumme 20.000 kilo ål. Når der var ål nok, kom en ålekvæse og opkøbte de levende ål. Det var dog ikke alle ålene, der blev transporteret videre med ålekvæser. Her ses vognmand Magnus Hansen fra Losvej med et læs fiskekasser med ål. Bemærk de små fiskeskuer, som er kommet rundt om havnen. Stigefiskernes vigtigste fangstpladser var i den inderste fjord. For at sejle over på sidenstranden måtte man igennem slusen eller broen, som forbandt Bogø med Stigeø. Der kunne være forskel på vandstanden i fjorden og kanalen, hvorfor man måtte over en sliske ved hjælp af en talje. I 1967 blev broen lukket, da man byggede lossepladsen på Stigeø. Fiskerne måtte nå hele vejen rundt om Stigeø for at komme til deres fangstpladser. Standardhejsning i bådehavnen i 1935. Havnen er bygget i 1881 som den første i Odense Fjord. Det betød lettere forhold for fiskerne, der indtil da havde haft liggeplads i små kåse. En kås er en primitiv bådehavn. I 1935 bestod de hjemmehørende fiskefartøjer af 2 kuttere på mellem 5 og 15 tons, 6 motorfartøjer og 60 sejl og små fartøjer. Fiskeriet i fjorden kulminerede i disse år,
Man regner med, at der var 150 erhvervsfiskere og 89 bierhvervsfiskere i sving på fjorden. Her er det den største kutter fra Stige, O17 Prøven, som var en notbåd, der fiskede uden for Odense Fjord. Her er den ikke på fisketur, men den bliver nok præsenteret for folk fra Stige, da alle ombord er lokale. Stige Bådehavn i 1947, det sydøstlige hjørne. De 2 både til venstre er nogle af de 6 motorbåde, som hørte hjemme i Stige. Den store båd ved siden af er lystbåden Blondie, som tilhørte bager Willy Hansen. Efterhånden blev de helt små pramme overtaget af Gærskovprammen, som blev lavet af Bødker og Julemager i Gærskov. Han byggede en pram tilpasset forholdene i Odense Fjord. Den var, som de tidligere, fladbundet og havde en lille dam. De 2 nederste bord var spidsskattede, hvorimod de øverste havde et glat agterspejl. Oftest blev dette agterspejl kaldt en hønserøv. Mange af bådene var forsynet med en korshavnmotor fra Munkebo. Disse blev senere afløst af en påhængsmotor. Her er det Johan Petersen, som røgte ruser. Under besættelsen kom en lille fisk til at spille en ikke uvæsentlig rolle. Der var usædvanligt mange hundestejler i kanalen og fjorden, og man nærmest skovlede dem op. I 1941 fangede man 200 tons om måneden. Fiskeriet beskæftigede en 30-40 mand. Hundestejlerne blev brugt til fiskeolie, som igen blev brugt til at fremstille maling. Kjeld Nielsen fra Rørkrogen begyndte at grave muslingeskaller op fra fjordbunden. Han konstruerede små spandegraver til opgravningen. Muslingeskallerne blev sejlet ind til Stige Ø, siden Strandby eller Klintebjerg i store skallepramme. Her blev de tørret og skåret i sække, og så blev skallerne knust og solgt til hønsefoder. I alt var der 13 sådan gravemaskiner på fjorden, hvoraf flere var fra Stige. Olof Andersen drev i mange år fiskehandel fra Fiskehuset ude for Losvej 41. Her er han kommet i en lidt uvant farvand, da han stager sig frem på Losvej under en oversvømmelse. Bemærk, at båden har fået påhængsmotor. Stige Fiskeriforening blev nedlagt i 1963 efter mange år med nedgang i fiskeriet. Men fiskene skal også sælges. Middagen står på Rødspætter, et ukendt sted i Sognen i 1960. Fiskehandler Frede Brun fra Anderup havde en fast rute hver uge, hvor han solgte fisk fra sin bil.